Hej YouTube, det her det er Default J Gaming. Og vi skal spille noget LoL igen. Jeg har tænkt mig at lave en ny serie, som jeg kalder Annie Mastery. Eller generelt Champion Mastery, hvor jeg vil bruge den nye Mastery ting til at mestre forskellige champions. Og vi starter med Annie. Som I kan se, så bruger jeg mit unavailable skin Red Riding Annie, et juleskin. Skal jeg også lige sige et par andre ting. Først, som I kan se lige der, har jeg fået Snapchat og Facebook. Facebook er den øverste, og Snapchat er den nederste. Snapchat, det vil jeg bruge til at smide, hvis der er livestream og sådan noget op. Hvis vi har Snapchat, så bare gå på Facebook. Der ligger koden. Den der ting, man kan scanne. Og så vil jeg også lige sige, at på fredag, der regner jeg med at livestream. Min første livestream. Sammen med to venner fra Peace Gaming. Magnus og Tobias. Så det er sådan, det er derfor jeg startede den så tidligt og ikke in-game. Men vi går ind lige om lidt. Hvad? Nå ja, vi har også Skylder American Favorite Christian herovre, sorry. Jeg kan lige opkæmpe mig, så jeg kan lige se ham. Der er han. Og han spiller Teemo. Fuckboy Teemo. Fucking idiot fuckboy Teemo! Det er lidt bullshit. Undskyld, jeg lige sprang jeres ører af det her med køretelefonen på. Hvorfor er alle på 100? Men der sker ikke en skid. Det er pisse. Der kan jeg lige forklare holdet, vi har. Okay, nu starter det. Fuck. Hvad? Ja, det kan jeg se på den der. Beviser, der starter. Hvorfor fanden kører de Flora Jungle? Nej, pis. Jeg håbede lige på. Nå, jeg har lyd på. Så. Jeg elsker Red Riding Annie. Det ser mega cool ud. Vil du se? Ja. Hop, hvor er du henne? Jeg er midt. Vent! Jeg vil lige se det. Nu står jeg stille. Nå, det var nice. Okay, vores hold det består af en Nasus. Det er første gang han spiller Nasus, og han køber allerede forkert. Hvad har han købt? Han har købt den der cloth armor. Han skal købe fucking Doran Shield. Eller noget lifesteal. Så har vi Screen Live Action Fame, eller Christian, som hedder Seen Live Action Fame. Det er jo faktisk det. Seen Live Action. Jeg spiller Teemo. Han har selvfølgelig købt rigtigt. Så har vi en Blitzcrank. Som hedder Nuno04. Og så har vi en lille lige, der hedder WinnerPro. WinnerPro. Hvorfor han har WinnerPro ikke købt AV? Nu lærer POTS hedder det. Så har vi Sion, Katarina, Ryze og Fiora og Renekton. Renekton går nok top, det går Sion nok også. Nej, Renekton er top. Ja, Renekton er top. Fiora er jungle, Ryze er midt, tror jeg. Ja, det er. Katarina er bot. Og Sion er sikkert support. Jeg bliver overrasket, hvis Sion han går. Nej, det er Ryze. Han laver Nasus. Jeg er ikke 100% god til Annie. Jeg er, hvad kan man sige, middelgod. Står jeg lige og danser. Han er god nok til at lære mig at blive god til Annie. Kom nu, minion! Ja, så er der minions. Fuh. Der er ikke minion med mig. Prøv lige at give så meget damage, som jeg kan. Jamen, kan du lige skrive til Nasus, så han skal huske at opgradere Q? Kan du ikke? Jeg er kamp lige nu, mand. Man skal altid være vaks mod midt i midt. Du tager fandme en minion. Fuck ham. What? Hvorfor går Sion top? Det er et spørgsmål. Det ved jeg sgu ikke. Skal han ikke være den her bot? Jo, han burde være support lige nu. For en fucking lorte Katarina. Det er sgu da kun godt for os. Eller, for ja, bot. Ja, det er godt for os. Godt for bot, ikke for mig. Fordi jeg kan ikke design. Han er lidt homo. Han er virkelig irriterende. Lige præcis. Så er det faktisk et kæmpe stort problem, han har hjemme. Nå, jeg skal lige spørge om noget. Dagens spørgsmål til jer, der rent faktisk brugt filmprogrammet. Hvorfor fanden fik Blitzcrank lige? What the fuck? No. Det er sikkert, fordi men til jer, der bruger filmprogram. Hvad synes I er bedst?
OBS, eller det filmprogram, der hedder Action. Jeg synes personligt, det gør Krille også, at det er OBS, fordi Action, det koster penge. Altså det, men min ven Morten, eller Mr. Freekiller, som man kalder sig på YouTube og i LOL og sådan, han mener, at det er Action, selvom at det koster penge. Koster $26. Det synes jeg fucking lidt. Det er virkelig åndssvagt. Det er næsten 200 kroner for et filmprogram. Det skulle da bedre men, bruge det. Men lad ham om det. Ja, ja. Kæft mand. Det er bare latterligt. Ja, det er rimelig. Ej, fuck. Det gode ved Annie, det er altid at bruge hendes E til at få de der stacks, man kan bruge til at stunne. Så kan jeg lige bruge det, så har jeg stack. Au. Jeg recolor. Okay. Selvom det også nu er Repton gået væk. Skal nok lige lave et SS. Skrive SS. Men altså, du er stadig under. Ja, ja, men du skal nok stadig skrive SS. Jeg hader, når jeg kan ramme. Det er top. Hader, når jeg kan ramme Q. Faktisk skal du bare lave ping, det er nemmere. Det er sådan en der. Ja. Du skal bare lave den med enemy missing. Bum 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 bum. Hvad laver Blitz? Han er alt for offensiv. Hvad fanden laver han recall? Noget jeg også lige vil sige, det er til alle dem, der mener, at man kan køre det er bare noget, jeg har hørt rundt omkring i min klub, det er, man kan køre Varus AP. Jamen. Det kan man godt, men det er lort. Jamen, jeg ved godt, hvorfor det er, at det er... Wow! Nej, hvor dumt. Nå, please. Jeg ved godt, hvorfor det er, at Nasus fik first blood. Hvorfor? Men er det ikke Blitzcrank? Blitz. Hvorfor? Fordi at Nidale lige er FK. Nej, hun er bot. Hun har ikke lavet noget indtil videre, hun er stået stille. Nej, nu bevæger hun sig. Lol. Fuck, det var dumt, det der. Fuck, hvor var det dumt. Han er bange for mig, ham der. Jeg er så også Annie her, men okay. Men igen, man kan ikke køre, hvad den hedder, Varus. Ja, det kan man, men det er virkelig lort at køre Varus AP. Han er på ingen måde god. Også, hvad den hedder, Soraka AD, det er sikkert godt, jeg har ikke prøvet det. Men jeg vil stadig sige, at hun var bedre, før hun blev lavet om. Uanset hvad. Det kan være, hun er blevet lavet om og god AD, men... Ikke no me. Hun var min main, før hun blev lavet om. Fuck dig, Reto. Og så spurgte hun mig. Ah, pis. Det var lidt fail flash, det der. Det sker jo så meget tid. Ja. Åh, sejren. Det er bare dumt, når man ville ulte. Det hvad? Det er bare dumt, når man ville have ulte. Åh, kom så. Det er det. Ja, der var kæmpe. Åh, shit. Er du allerede løb 6? Ja. Hvad er det 4? Brugt min bjørn. Du døde så også. Jamen, grunden til at jeg døde, det var fordi, jeg sad og kiggede på Blitz. Der har jeg min lille bjørn. Grå, som altid. Nej, ikke altid. Hvorfor fanden har jeg ikke Abyssal Scepter i det her? Nå. Starter med at købe det der. Får jeg lidt mana. Jeg vil hellere have mana end AP lige nu. Så rykker vi... Hvad fuck? Nu fjorder nede i mit lane. Og så jungler. Jeg vidste ikke, man kunne køre fjorder. Ja, man kan. Jeg tror ikke, man kan køre fjorder jungler. Hun er level 3. Det ved jeg sgu ikke. Jeg har den største minion farm på banen. Jeg har den minion. Hvor meget har du? 25. Hold da kæft. Det kører jeg ikke særlig godt for mig. Nu er noget andet hjemme. Ja. Jeg var på strædet i går, ikke? Mm-hmm. Det var sammen med klubben. Vi havde betalt 60 kroner, så fik vi både aftensmad og turen dagen betalt, ikke? Når vi betalte 60 kroner. Mm-hmm. Så kommer vi sådan, og vores aftensmad, det er nachos, ikke? Det er fint nok, ikke? Vi betalte 60 kroner for noget, der har kostet 5 kroner at lave.
Seriøst, 200 gram nachos chips, ikke? Det koster 5 kroner i Netto. Wow. Vi gav 59 kroner for det. Wow, virkelig. Og de gad ikke spise på maken. Det er sygt nede. Vi havde det altså, Arne, vi skal være sunde. Ja, så lad os æde nachos, det æde med med. Det er også sundt. Ah, så er han fuck. Nu dør Jesus. Hvis I skriver noget til mig, så bliver jeg sur. Fuck dig, Reis, mand. Right. Åh, gud. Det er kedeligt igen. Det er det nok en af de bedste anime-games, jeg har haft længe. Skulle nok ikke have sagt på YouTube, men okay. Ej, det er et rigtig godt anime-game. Det må jeg indrømme. Det er længe siden, jeg har haft et godt anime-game. Det er så også længe siden, jeg har spillet anime, men okay. Øj, Christian, hvad fanden laver jeg? Pis. Klog, Christian. Kæft din store idiot. Nej. Hvor er det kun at døde? Jeg elsker mit ED ikke. Ja, det giver mening, men det stunner ikke mit næste attack. Fuck, hvor er det dårligt. Fuck. Ej, den der Ryze, han har, altså. Han er virkelig en lort. Det er fandme heldigt for dig. Lige når jeg er lort. Killing spree. Det er bare ham der Blitzcrank, der bare får alle kedelsene lige nu. Jeg skal lige sige, jeg har ikke, hvad den hedder, masteret Annie endnu. Det, hun har ikke den mindste form for mastery, som man kan sige det med, på min bror endnu. Det er derfor, jeg vil lave den her. Jeg vil kun bruge champions for det, tror jeg, som jeg ikke har masteret. Bortset fra Kha'Zix og Ekko, dem skal jeg i hvert fald have masteret på et eller andet tidspunkt. Jeg håber, den her den kan få en del views. Gerne lidt hurtigt, faktisk. Okay. Det ved jeg ikke. Jeg vil stadig gerne, jeg håber virkelig, at den kan få et par views. Måske slå min anden video. Men Jeppe, der på, hvad hedder, på fredag, kan du så ikke sende en link til mig? Yes. Med hvad? Livestream? Ja. Det kan jeg godt. Ryze, han slap væk fra mig. Han flashede. Selvom jeg havde ham stunnet. Han løb kom lige ud af sin stun. Så kunne jeg lige have dræbt ham. Kommer han så selvfølgelig ud af stun og flasher. Hvad laver du, Bjørn? Bare inde i fucking tower. Fuck, hvor Nasus pisse til det. Hvorfor muter du ham så ikke bare? Det gider jeg ikke. Hvor min tid på nu. Spid på det. Spid? Hvad synes I egentlig er den bedste, hvad man siger, AP-item i LoL? Jeg synes, det er helt klart Abyssal Scepter. Den der nye form for AP Static Shift. Det er nok min yndlings-AP-item for tiden, fordi den giver... Jeg tror du, den vil være god til timer? Det er sikkert. Den giver utrolig meget skade. Hvad kan jeg ellers sige? Den er bare virkelig god. Ryze kommer op mod jer. Yeah. Oh shit, der var også en Renekton der. Det havde jeg sgu ikke lige set. For the kill! Tror du, vi killede? Jeg havde ikke knife på ham. Det havde jeg også. Hvornår fik du det? Da han løb efter dig? Ja. Yeah. Jeg gjorde det, da han var stadig inde i søen. Nå, fuck det. Åh, shit, der er sejren. Blue team! Firepower with firepower. Hej. Vi smider jeg lige hurtigt. Sværm lidt.
Så er jeg tilbage. Undskyld, jeg lige måtte smutte. Skulle lige ud og sige hej til mig. Hvad Mase skriver. Ja, new team. Ja, så skriver han, you're a new Mase. Det er min første game, ja. Big deal. Jeg hader sådan nogle der. Ja, det gør jeg kraftedeme også. Og men altså, jeg er simpelthen for god til at spille på det her team, altså jeg er simpelthen kraftedeme. Jeg har bare et lort game. Altså, hvis det er hans første game Nasus, hvorfor han... Altså, alle game. Ja, alle folk burde vide, at de skulle købe til Nasus, så skulle de enten købe Lifesteal, altså Dorn's Blade, eller Dorn's Shield til at starte med. Hvis det kommer an på, hvad man vil købe. Ham der, han har ikke engang købt Lifesteal endnu, den fucking noob. Jeg plejer altid kun at købe Lifesteal. Ja, det skal man med Nasus, man skal købe fuld Lifesteal. Og måske en lille smule tank. Hvad har han købt? What the fuck? Han har ikke engang købt noget AP eller lifesteal. Man skal købe AP. Man skal købe lifesteal. Bare lidt power. Eller lifesteal. Lifesteal eller HP? Så skal jeg væk. Jeg elsker, hvor lidt cooldown der er på Annies ultimate. Der er kun 95 sekunder på. Det skulle du heller ikke. Det er rimelig lidt i forhold til, hvor powerful det er. Men Annie, hun er så også en... Jeg elsker cooldown på Teemo, synes jeg. Det er der nemlig ikke. Åh, oh, nu er jeg så... Jo, hvis du... Åh, oh, shit, sorry. Bare skynd dig væk. Ja, men jeg overløber hun. Recaller. Recaller. Skal jeg bare lige blive syg? Jo, shorty. It's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. Jeg prøver lige at få dem logget ind i den svampe. Og så skal jeg altså også bare... Der er fucking mange svampe i den. Bare fordi Rickton han hele tiden går den der vej. Skal også bare have virkelig meget far på, hvis jeg skal bruge svampene. Hvad fanden der? Jeg bliver Nasus med mine. Bare lad være. Hvis det er Lenin. Ja, Ryze han er her. Han er heroppe. Ja, men det er stadig Minion, jeg tænker på. De kan stadig ikke nå at gøre en god skade. Ja. Jeg gør også den nu. Jeg har stadig den højeste minion farm på min bane. Den har 30 minion. Jeg har 63. Uff. Hvorfor kører Blitzcrank stadig fucking support? Knægten har 5 kills. Det er imponerende. Det er kun for at blære sig 100 penge. Whee! Ah, nu er Nita lige ikke helt så dårlig. Hun har 5 kills. Hun døde to gange. Fuck, kom nu Nasus! Skal jeg lige komme over, ja? Nej, Nasus må komme over, før du kom. Kør bare lige lidt det. Nej, pis. Ikke nobody with a B-R-E. Så kunne Nasus måske lige stoppe den med sin Q, men nej. Det gad han ikke. Ja, hvis det ikke han kunne stoppe med sin Q. Jo, når det er stegt. Hver femte gang han... Oh, ja. Hver femte gang han slår med det, så stopper han. Nu er Blitzcrank op det også. Også for en kæde, så han. Han er OP. Det må være fucking lige bo der bo. Jeg går altså lige ned til dig lidt. Der var lige kød. Lidt start alligevel alt. Der er ikke rigtig noget for mig. Nå. Keder mig lige lidt i mit lane lige nu. Så lad jeg fucker nogle minions op. Jeg vil komme og hjælpe med tower. Jeg vil hjælpe med... Jo. Der er stadig tre, to til. 4 faktisk, hvis man tæller Nexus Turrets med. 5 hvis man tæller... Tower, der kan gøre skade, så... Så er der stadig 4, det er 3 igen. Hvis du bare fokuser Tower, så holder jeg styr på minions. Kom og rejs. Jeg fokuser ikke Tower, når der er en minion. Desværre. Hvis du måtte have fået en minion, ved de, hvor længe jeg er? Det tror jeg.
altså, sker der jo nok ikke noget ved det. What? Der er Magdalene. Au. Au. Stop hurting my friend, you bitch. Der kommer en, to, tre. Løb bare hjem. Bare kom væk. Der er hele time er der. Så er Kata der selvfølgelig. Ja, lige præcis. Det er det, jeg prøver at fortælle dig. Fuck Kata, lort mand. 1-8-1. Det er bare godt. Det er bare ikke godt, så han har en 4-1-4. Og hvordan kan Fjorda have en 4-2? Wow. I don't motherfucking know. Det har faktisk været rimelig godt vejr her i weekend. Ja. Var det hyggeligt i Tornetrof? Ja, det var rimelig hyggeligt. Hvor var I henne af? Langeland. Nå ja, Langeland. Der var bare ikke noget internet. Ja, jo, men der var ikke noget der, hvor vi sov. Der var på ingen måde internet. Da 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 da. Ain't nobody with a VR. Jeg regner med at lægge, jeg ved ikke, 2 eller 3 videoer med Mastery Gameplay her. Op i dag måske. I dag? I dag? Så 2 i hvert fald. I dag? Det skal også meget i forhold til, hvad LoL Games er. Hvis jeg skal være med i et afsnit, så skal jeg ikke spille det i timer. Hvordan skal du spille? Det ved jeg ikke. Må jeg prøve at spille andet sådan måske? Ja. Så hvad synes du lige om min skade der? Det er jo rimelig ondt. Rimelig hård skade der. Ja, det kan man jo tro til. Det er bedre sig. Kan du ikke godt fuck af? Du får et liv. Jeg troede lige Blitzcrank ikke var på vores hold. Og han prøvede at komme bagfra. Eller rip dem. Kom, lad os lige smække ham ind på pladsen. Flæk det fjes. Flæk det fede bjerg. Ej, hvor har jeg lyst til at bruge flash. Jeg har ikke engang flash. Ah, han er inde i tavlen. Godt det. Hvad fuck laver den lille idiot? YOLO. Jeg yoler den. Yeah. Nå. Yeah. Fuck, jeg feeder bare alle lige nu. Ej, hvor kan jeg mærke, det er en dårlig game. Fuck! Prøv lige at se, hvor meget liv jeg har tilbage. Jeg har 14 liv igen. Håber jeg bare overlever. Jeg overlever 14. Hvad til? Ja, du skal ringe til Sebastian. Ja, øjeblik. Kan I ringe til ham, mens jeg sidder og filmer i hvert fald? Skal jeg prøve at ringe til? Det må jeg gerne. Okay, så går vi efter episode 17, Ability Power. Så skal vi bare lige se. Og jeg ved godt, der står MK Yoko lige der, ikke? Det er fordi, jeg har det åbent, men jeg bruger det ikke. Det lover jeg, om det kan jeg love jer. Jeg skulle anmelde, at jeg skulle bare lige ringe for Jeppe og høre, om det var noget, jeg kunne sige videre det der. Du skulle snakke med Jeppe om. Det var fordi han sidder lige og filmer lige nu, men Helle har bare lige været inde og sige, at vi skulle ringe til ham. Eller Jeppe skulle ringe til ham. Ja. Nå, vi er fint. Ja. Ja. Jo. Okay. Nå, du kan da ikke mulighed for at sælge til bærmanden, eller hvad? Jeppe må selv godt komme. Det må han godt. Det må du selvfølgelig godt, som altid. Du er en ven af huset, bare rolig. Ja. Jeg elsker, hvordan hendes el giver sådan en boost. Sådan en ability power boost og magic boost. Ja, jeg sidder faktisk lige og er i gang med en lol hjemme. Speed boost til en bjørn. Så jeg kan ikke rigtig gå med. Men ellers så vil jeg faktisk gerne. Jeg har virkelig meget. Jeg er dårlig game. Jeg har en 1-6-3 score. 22 minutter. Og vi er inde ved Inhibitor Towers. Ja, det kan vi godt, fordi vi er næsten, vi har faktisk stået til begyndet. De kunne lige så godt surrender, fordi jeg har ikke taget det eneste tower. Åh, fuck, du har angrebet tower. Ja, men ved du også, jeg ringer til, når jeg kommer og... Yes, hej. Jeg ved godt, Krille, han er ikke den bedste teamwolf-spiller, vel? Ikke lige nu i hvert fald. Nej.
Han er rigtig god normalt, så men bare fordi at han ikke er sådan så god i det her gaming, så please no hate eller flame. Ja, det er okay. Jeg har brug for noget hate, men kan få det dårligt. Jeg tænker, jeg har fire assist, men Snoop Dogg. Nej! Ja, selvfølgelig har jeg Rise Flash. Men ja, jeg har aftalt med ham, at jeg lige, når jeg er færdig med det her game, så kan jeg lige gå ned, så går jeg ned til ham, og så går jeg lige med ham hjem bare lidt for. Okay. Yes. Det er første gang, jeg er død i det her game. Nasus Bros, MKO, kan vi se. Chat, det er der. Kom nu! Jeg skal fuck, hvor det nede der. I'm so blitz! We gonna survive tonight. We gonna survive tonight. Nej, kom, jeg hjælper Nasus. Kom nu, vi skal bare lige have Repton. Kom on. Nej, for offensiv, Christian. Woo! Hvor mange stacks skal den her have? Den har... Ah, den har max stacks nu. Sådan, mand. Bonjour, madame. Jeg har 14. Jeg har level 14, har 7 kills. 1 død og 3 assists. Åh! En sejren! Hvorfor kan... Wow! Nasus, han kan ikke tage Dragon Solo. Det er noget af det nemmeste, man kan i løn. Så er det med Nasus. Ja. Hvis man altså køber rigtigt. Men hvis man køber lifestyle... Ja, dum, men... Ej, han har faktisk købt lidt lifestyle. Ja, det er ikke meget. Tager jeg den lige solo her. Og så meget skaden. Og jeg har lige min bjørn til at tage skaden fra ham, for mig. Og Jeppe, han angriber to. Nå, nu kigger jeg så ikke mere. Fuck, jeg tror de kommer. Ja, de kommer. Kom. Skøn dig på den. Nåde den? Ja, nåde den. Så noget. Bare løb. Eller tag. Go for the kill. Ja, jeg bare drømme. Hun løber ind i en af mine svampe, måske. Åh, yes! Nej, jeg er pisse øv. Du fik assist for det. Jeg håber lige på, at jeg fik kill. Du har mere en support score lige nu, end du har en. Ja, det vil jeg sige, Bjørn. Så du er team over support? Ja, team over support, 100%. 100p team. Kom nu. Nej. Jeg havde stun. Det er det værste. Jeg flytter bare for blitz. Jeg gider virkelig ikke dø. Mere end en gang i det her game. Hvorfor flytte? Ej, jeg var seriøst no help der. Oh my god, nu er det. I have better score than you. Nej, lad nu være. Og det har du ikke. Jo, jeg har. Prøv, han er død 5 gange. Og han 10-1-14. Med 10 score. Din pik. Han er dansker! Ja, han. Jeg er... Dansker Blitz. Hej selv. Hej. LOL! Hej. Hej. Blitz har lige skrevet din pik, fordi han troede, jeg ikke kunne forstå ham, ikke? Skrev bare, jeg er dansker. Prøv lige at se mig. Det er Sip. One Shot Gaming her. Åh, du har en god skole, William. Krillhav er næsten den modsatte score af dig. Prøv at se, Sip så lige, hvor meget jeg er skadet der. Det er helt sindssygt, hvor meget jeg er skadet. Og skal jeg over, undskyld! Jeg var nede i klubben, ikke også? Bare sådan hurtigt, ikke også? Så er jeg, blev Jones dræbt af en Katarina på et halvt sekund. In game! Ja, hun fik lige pentakød og dræbte Jones i et halvt sekund, ikke også? Et sekund, og et halvt sekund, fordi de mailede Jones med det samme, ikke også?
Så Joan blev dræbt på en halskål, og så fik, fordi hun gik ind, hun gik ud med og pænt, og der blev ude ud, og så fik hun menneskød. Hun dræbte med sammen på en halv sekund. Halv sekund til sekund. Det var ulti, ikke? Jo, det var det, selvfølgelig. Ja. Det er altid ulti, når det er Katarina, så det er altid ulti, der får dem. Virkelig. Hvad så? Skal du ikke sige hej til folket, Sip? Oh, ja. Jeg har en Ben & Jerry is nede i fryseren. Ja. Har du? Ja, brownie. Helvede ikke spise den for mig, men så prækker jeg kraften i nøgne ud. Prøv at se, hvor meget skade. Så så! Fuck dig! Det er ikke Krillers anden kål. Bare jeg sætter den her bare på min vik. Sip, jeg har announcer, at jeg livestreamer. Fedt. Fredag. Prøv at se min skade. Jeg vil sige lige, hvad I hedder han på Twitch, ikke også? Ja, jeg har sagt til ham, at han skal sende en link til mig. Fordi så går jeg og kigger også, fordi jeg skal være på familieweekend i en hel weekend uden computer. Var det, når du så sagde det? Jamen på min telefon. Jeg var lige ved at være bange på, at de tog din telefon. Ja, tillykke med fødselsdagen her forleden. Jeg var bare at ringe til dig, men jeg kunne ikke rigtig. Jeg har også skrevet tillykke. Ja, det gjorde du godt. Han skrev, tillykke med de 30 år, din dum dum. 13 år. 13 din dum dum. Ja, og så ser jeg bare, det så jeg ikke. Hvad har du fået gav? Mange penge på? Jeg har fået, indtil videre har jeg fået 1.500. Kæft for luksus. Men det var min mor og far var skilt, ikke også? Og så fik jeg 500 kroner af dem hver, så fik jeg 500 kroner fra min mor og morfar. Og min farmor og far, for de er også skilt, så jeg regner også med 500 kroner for dem hver. Hvorfor shooter jeg krig med så mange? Jeg er bedre end dig. Bare sige til ham, sige til min mor penge, eller du bruger, for jeg går af. Så bare sige til ham. Slap af! Ja, vi filmer til YouTube. Jeg ved, at han flipper sådan ud. Oh shit, oh! Han er lige skrevet over. Yes. Okay. Er alle danskere? What the fuck? Fuck, så er det ligesom, da vi spurgte til at skove i dem. Ja. Vi havde en helt fuld dansk team. Yes. Hvorfor har du så sådan en score? Han har fucking 14 kills. Død 6 gange. Han er support. Mhm. Er det for? Bare score. Ja, det kan jeg se. 100 DP. Ej, han kører. Han spiller faktisk rigtig godt. Ja, ja, men han er stadig virkelig irriterende. Kan du bare dø? Du skal bare dø en gang til. Play forward! Og så skal I hjælpe og dø lige. Dø en gang til. Du lige sådan. Kom så, jeg skal lige have mit triple der. En gang til, og så har I sådan nøjde sammen score. Det har jeg sikkert nu. Eller den omvendte skruer i den. Piss. Piss os. Wow. Wow. Wow, jeg fik mange penge der. Jeg fik lige 3 kills! Jeg har 3 11 skruer. Virkelig? Vend dig til at rulle til den der. Det ser du gør med lukkede øjne. Kalle, du fik ikke 3 kills, du fik 1. Nej, jeg fik 2. Nej, du havde 2 i forvejen. Nej, jeg havde 1. Nej, du havde lige fået 1, da jeg var i live før. Styr dit handicap, skriver Blitzcrank. Jeg... Det er ikke mig, der har redigeret, mor. Ja! hvorfor skal jeg styre mit handicap? Styre mit... handicap... Blitz... Det... er... ikke... min... mor, der... er retarderet. Tag den, din lille retarderede mor. Oh, bitch. Get out the way. Dit fucking... dit fucking svin, Nasus. Sut din... Hej, helt dansk syn. Gål, raller, jeg kan. What the fuck? Gål, raller, jeg kan. Og der fik I det på film. Gål, raller, jeg kan. The fuck? Virkelig? The fuck? God savit. Sut din mor. Jeg kan så starte med at abonnere til jer. Gør du ikke det? Nej, jeg mener, på Twitch, der skal man så betaler man 4 eller også. Nej, det kan det kommer kun. Altså. Så altså, skal man også have en Twitch-konto. Plus du også skal have kort. Det burde du ikke. Jo, Jeppe skal have kort. Han skal have bank. Som man kan sætte til. Jeppe, der er fyrkæden. Men jeg så altså, skulle da bare have en Twitch. Åh, pis, jeg hader sig. Jeppe, du bare have en bankkonto, den der er på... Det er den, der er tiltud til Twitch, eller? Jo, jo. Skal du ikke have kort nu, egentlig? Mig? Ja. Jo. Jeg har ikke fået... Jeg regner også... Jeg vil også rigtig gerne have et kort snart. Hvem er det der? Hvorfor starter du en surrender? Se, vi scorer han 3-12, inden vi scorer altså. Ja, men I vinder! Jeg gider ikke surrender på det. Det var næsten galt mig frem til, fordi du sagde nej! Det var 1-4.
De kører kun 44-37. Og de har kun to towers. Det er ingenting. De er faktisk tæt på at dø. Ja, de har tre towers. I mangler slet ikke Kønnesus. Det er ingenting. Og jeg er den bedste på holdet, så jeg er virkelig død. Believe it! Ja, det kan du ikke. Ej, den sælger vi. Og så køber vi rappen. Boom. Jamen, tager du med? Til hvad? Eller er du tager Kuba med på vejen? Hvorhen? Ned mod Sim, og så kan du gå hjem sådan ved halvvejen eller sådan noget. Det kan jeg. Så kan man også få en god tur. Ja, så kan man få en lille god tur. Hvad er der, når du får cyklet? Jeg har ikke cyklet, så... Sip don't stop believing. Hold on to that feeling. Jeg kan ikke den sang. Jeg kan ikke mere den. Nej, jeg heller ikke. Don't stop believing. Fuck det, jeg skal... Yes! Okay, drenge, jeg var fint. Vil du vide, hvad det værste er med den der familieweekend? Hvad? Vil du vide, det værste er med den der familieweekend? Hvad? De vil have, at jeg skal være social. Det er bare ikke dig, Sip. Det er ikke ham der, der er social. Sip, se, prøv at komme herover og se, hvad jeg har lagt op her i siden. Prøv at kigge over mappen på filmen. Hvad der ligger der? Min Snapchat og min Facebook. Det er faktisk ikke det der. Hvor fuck har du din Snapchat? Lige han skulle... Nej, jeg troede, du var din personlige Snapchat. Nej, den gider jeg kraftigt med at give på YouTube. Det er jo bare din gamer Snapchat. Jeg tror, det er personligt, så siger vi det. Så dårlig er det, dreng. Fuck, Katarina er dårlig, mand. Jeg dør så. Don't stop. Nu har jeg købt en masse sko. Men Kalle, jeg skal bare lige finde ud af, hvor jeg skal spille kort med min far. Så går vi ned, så går vi ned og laver en. Jeg vil prøve at se. Hvad? Du skal se mig før, hvor hurtigt du gik. Nej, please, kan du ikke lade være med at feed, virkelig? Men det er jo lige måde, jeg vil vinde hos mad. Nej, fordi de pusher nu. Er du død? Ja. Nå, jeg har fucking 15-5. Ej, hvad sagde jeg? Hvor mange kilder har jeg til det hele? 46. Nå, det hele tager med 46. Og de har 43. Du har jo ikke engang over halvdelen. Næh, jeg carrier stadig game. Jeg har den bedste score. Blitz har en 16-8. Jeg har en 15-5. Du må selv lave med. Jeg går alt det. Fuck alting. Fuck at run up, Jose. Jeg går gennem junglen nu, så jeg kan få... Hvad jeg sælger min... Min far er godt, så jeg lige ved at gøre den, så jeg ikke må spille computer med hjemme hos ham. For han er jo skrejt for meget, da jeg spiller til skole. Seriøst? Ja. Jeg filmede fuldstændig dyret, jeg ville lige være smadret med den computer der. Der var en, der blev vildt. Jeg ved ikke, om han havde hacket eller sådan noget, ikke også? Du ved ikke, når man har set ting også, og når man er dodge, går man forbi den der port der, dobbeltporten, ikke også? Op til B. Så går jeg, så hopper vi, så får han lige to headshot, så får han banden, han får hele vores hold, fordi vi løber igennem den der skide port. For det, altså, det må have været hack, det må have været hack, eller også har han bare... Så han har sådan her, han har en sniper også, så han lige hack, eller også har han autosniper, og så sidder han bare sådan her, uanset hvad. Jeg ved ikke, hvad det var. Og da vi var oppe ved A, ikke også, ved kort, så gennem vi har spændt de der kasser, hvor man ikke kan se noget af os, ikke? Og vi stod bare derpå, når vi var alle sammen bare fucking bange, ikke os? Så vi bare sådan, wait, så kommer han, så dræber han sig alle sammen i headshot igen. Han havde 30 kills. Hell yeah. Hvorfor prøvede du at tage Baron Kalle? What? Har du? Seriøst, man! No help, okay, man! Hvor ham, der ikke havde hjælp Blitz, fordi han havde... Åh, fik du lige tømmekød? Det tror jeg. Prøv at høre, fordi han sad og filmede, så ville han ikke hjælpe Blitz, kunne han ikke. Fordi han ikke ville have en dårlig skole. De har overhældet os i kæde. Kan du godt sælge dine ting, og så kører det seriøst nu? Okay. Og så kører det diff. Så jeg skal... Du siger, jeg skal... Men hvad er det egentlig, du spiller med? Jeg spiller Timo. Og skal du bare blive fuld AB? Ja, det er også det, jeg har gjort. Haft gjort. Så vil du prøve at spille? Ja, for satan! Spil for mig! Spil for mig! Spil! Nå, YouTube, nu skal jeg se nogle rigtige skills her. Ja, nu er det Sip, der er overtaget. Timo. For at prøve at tage det ikke særlig meget liv. Det må du spørge min mor om. Nej, det må min mor. Hoho,
du har langt meget liv i forhold til, at du er en anden. Ja, jeg har så også to ting, der giver liv. Nej. Åh, jeg måske lige se nogle af dine sko der. Fuck, jeg er ikke vant til at spille med 10 minutter og nækker skins. Skal vi lige flash? Nej, det var ikke. Nå, jeg blandt dig. Du slog! Slow down. Mm. Jeg fik det. Au, hun skader. Det gjorde faktisk rigtig ondt det der. Jamen, jeg skal bare ind og bruge mit Q på dem, så kan de bruge de der, så skader deres ind. Sådan der, nu i nogle par sekunder, kan hun ikke gøre noget som helst. Nå, er det fordi hun er blindet? Lige præcis. Det Timo vil jo faktisk være en rimelig god support, hvis man bare ikke kører om AP. Men han skift gør sådan, så stadig sådan, at det dræber ham, men han er fucking vild. Han skal bare bruge det skift. Hvis han ikke havde det der skift der, ikke også, så ville han være fucking vild. Hvis han ikke havde gift? Ja, hvis han ikke havde det der gift der, så kunne han bare bruge... NEJ! Så respawnede der sådan en hippotom. Fuck! Prøv lige at se, hvor meget vi dæmmer den alligevel. Vi vinder. Mm. Fuck af, Katarina. Jeg er klar til at flække. Timo også. Han counter Katarina, fordi når, hvis Katarina går ind og ulte, så skal jeg bare bruge sit kub på hende. Sådan jeg ikke noget at gøre der, men det er lige meget. Det var det, YouTube! GG! Hell yeah, man er. Bam, GG. Det her, det var min nye serie, Highest Mastery, tror jeg, vi kalder den i stedet for Mastery. Det var Annie. Skal vi den der lige? Stefan. I vand! Ja. Highest Mastery. Skal vi lige reporte ham der flipflinger? Hvor sjovt. Reporte alle dem, du kan på nær hjem. Vi ses YouTube. Det her, det var D4J Gaming med Skyndervaxen Fame og One Shot Gaming her til sidst. Vi spillede noget LOL. Hej hej.